er ude ved Plug and Play ude i Ørestad stationen, er det det hedder? Ja. Ja, Plug and Play parken i Ørestad. Snakker med hvem? Du, I snakker med Daniel Bæk fra Greve på Kur. Og vi kommer fra Greve Gymnastik og Idrætsforening. Vi har vores torsdagshold med herude. Vi har to hold i Greve, som er rigtig dygtige til parkour, som vi træner, og det er vi glade for. Vi lærer dem lidt om parkour, og vi giver dem de redskaber og teknikker, de skal bruge for ligesom at komme hurtigst fra A til B. Det er det, parkour handler primært om. Jamen, det er noget, der stammer helt tilbage fra 2. verdenskrig. De franske tropper under 2. verdenskrig, de udviklede nogle af de her teknikker til at komme hurtigt gennem byen, og det kunne helt sikkert gavne dem i sådan en kriseareal. Så det er nogle af de ting, som så efterhånden der er blevet udviklet på og arbejdet på, sådan, så teknikkerne er blevet finpudset, og der er blevet lavet vildere og mere ekstreme spring, som så i sidste ende kan gavne, når du vil hurtigt frem til et sted, hvor der er nogle forhindringer i vejen. Hvor længe har I trænet? Vi har trænet i 5-6 år. Vi startede på efterskolen, så vi startede, da vi var omkring 16-17 år gamle. Og det, men man kan starte, når man vil. Der er ikke nogen begrænsninger i parkour, og det er så åben en sport, så alle kan komme ind og starte fra det laveste punkt og arbejde sig op til det højeste. Det kræver ikke andet end viljestyrke og tid. Det er jo ikke nogen konkurrence i virkeligheden, vel? Det er mere en kamp mod en selv, ikke? Det er at arbejde frem mod et mål, man selv har sat sig, og der er ikke nogen konkurrence. Man kan lave små konkurrencer ind imellem sine venner, men ellers ja, så handler det simpelthen om at blive god selv, og det er mere en sindstilstand, end det egentlig er så meget at opnå en bestemt tid. Det er mere det der med at kunne træne hårdt og arbejde sig frem mod et mål, og gøre det hurtigere og hurtigere og blive bedre og bedre. Hvilken følelse kunne du have, hvis du har haft en fed dag på en parkourbane, og så når du sidder derhjemme om aftenen og tænker tilbage? Sådan, hvad er det, der prøver sig? Det er noget af det bedste, jeg ved, det er, når man har haft en fed dag på parkourbanen, og man har lavet nogle nye ting, man synes var skræmmende, og man synes, det var svært. Og alligevel så gør man det, og så har man det super godt med sig selv, fordi man føler hele tiden, når man kommer videre. Det er den bedste aften for mig. Er sociale i klubben, er det stærkere, der hjælper den svage? Det er det helt sikkert. Det handler om at løfte i flok, også selvom det er en enmandssport. Der er ikke nogen holdkonkurrence, så handler det om at løfte i flok, hjælpe hinanden, give hinanden råd. Og vi laver noget, der hedder spot, hvor man ligesom stiller sig ved siden af nogen, for ligesom at give dem lidt tryghed, når de skal lave noget nyt, som er svært og farligt måske. Så kan man stille sig og lige have en enkelt hånd, som gør, at det måske er det mindre farligt. Og allermest, så er det måske bare psykisk nemmere, når man ved, at man bliver passet lidt på af sine kammerater, og det gør man. Det gør man i hvert fald hos os i parkour. Du sagde, at I var fra en klub i Greve. Har I et navn dernede? Ja. Vi hedder bare Greve Parkour. Har I en bane nede i Greve, eller har... Vi har været så heldige, at vi har en forening, som tager sig rigtig godt af os, og vi er i en kommune, som også er rigtig åben over for parkour, og som laver nogle tiltag. Så vi har fået nogle penge af kommunen, og nogle penge af vores forening, som har gjort, at vi har kunne købe et parkour-sæt, som koster mange, mange, mange flere penge, end vi ville kunne skrabe sangen. Og det her parkoursæt, det er så det, vi træner på til hverdag i vores hal. Og det har gjort, at vi ligesom har fået nogle faciliteter, som gør, at vi kan rykke os meget mere, og vi bliver meget, meget bedre. Og det er vi rigtig, rigtig glade for. Hvad med piger? Jeg synes, at kun I drenge herude i dag, der fyrer. Er der nogen piger, der også dyrker det? Det er helt sikkert en mandligt domineret sportsgren, vil jeg sige. Men der er piger, der gør det, og der er piger, som er super dygtige. Dygtigere end mange af drengene, så det er overhovedet ikke begrænset. Hvad det angår. Der er åben for både kvinder og mænd i den her sport. Hvad synes du om banen her, Plug and Play på kurbanen? Plug and Play, det er altid rart, når der bliver sat ting op som det her, som vi kan bruge. For de er tiltænkt til parkour, og derfor er de opbygget meget bedre, og der er mange flere udfordringer og mange flere muligheder. Så vi elsker, når sådan her bliver sat op, og vi er taknemmelige, og vi kommer og bruger det så meget, vi overhovedet kan. Så du skal gøre det i dag. Skal du gøre det? Okay.
skal her. Det kan du nemlig ikke, men du vil sagtens hoppe op sådan her, så du kan blive fast. Hvor højt er du kroppen? Du var heroppe med dine hænder. Nej, det er altså bare på. Nej, jeg troede, jeg var helt ude, så jeg var sådan, det gør jeg aldrig. Altså, det eneste, du mangler, det er det der, du kommer op og kommer ind i dækken her. Vi har omkring en 40 medlemmer på vores onsdagshold, og vi har omkring en 20-25 medlemmer på vores torsdagshold. Men vores hal er ikke så stor, så det er lige omkring det, hvad vi kan håndtere. Det er blevet rigtig, rigtig moderne med parkour her på det sidste. Hele samfundet omkring det er meget, meget åbent. Som jeg har sagt, så bliver der lavet alle de her tiltag, og folk ved, hvad det er nu. Man skulle ikke gå meget tilbage, mere end 5-6 år tilbage. Så rynkede folk lidt på næsen, når de så det ud i byen, ting hopper rundt på murene, og de ødelægger sikkert ting, og kan du komme ned derfra? Ballademager, ja. Men nu tænker folk, de ved, hvad det er, de ved, det er parkour, det var spændende, de kan finde på at stille sig op og kigge, og rose en og sige, det er mega flot, klap af en, og lige bruge en halv time på at stå og kigge på, hvad man laver. Det gør også, at vi får meget mere lyst til det, og når det er så åbent, folk ved, hvad det er, og vi ikke bliver rynket på næsen af. Det er super, super dejligt. Nogle gange, når jeg ser en film, så kan jeg også se, at det er jo egentlig parkour, det der foregår til sådan en actionfilm. Jeg tænker på James Bond, eller ja. Der var også en anden, hvad hedder han, Bourne, eller et eller andet. Ikke også? Altså, det var, på den måde får man det også at se i medierne i dag, kan man sige. Ikke? Det er blevet så moderne, at det kommer med i filmen, og der er mange af de oprindelige igangsættere af parkour, de har lavet deres egen tiltag, og der er jo lavet film, som netop, at du nævner, at James Bond har parkour-elementer i sig. Yamakasi har lavet en film, og der findes så meget af det. Og ligesom nogle af de første parkour-igangsættere er ligesom nu rykket meget ind i filmbranchen, så vi ser vores yndlingsparkour-øver i Hollywood-film og så videre nu, og det er super, super fedt, at det bliver så stort, og det bliver så velkendt. Hvad med den side af det, man kan sige, hvad du snakker selv om, at du måske er professionel, eller sådan, er der nogle danske professionelle parkour-grupper? Professionel, hvis man er professionel, skal man vel i virkeligheden tjene penge på det, man laver, og I den forstand, ja, så har vi vel nogle professionelle grupper. Vi har Team Gio, som jeg går ud fra, tjener penge på det, de laver. De laver et parkour-sæt, og de har garanteret nogle workshops og så videre. Så ja, det er der. I den forstand, kunne man forestille sig. Så er du helt hernede med dine knæ. Vi er her. Skal du hoppe lidt højere? Find nogle trampolinsko. Hans forskel er, at han kan gøre det nemmere på BDS. Markus, vi leger fangelej, og man må ikke træde på jorden. Når du så kommer i den fase der, så er det bare op og puff fat efter, for du kommer ikke til at kigge. Simon! Simon! Danke, Simon! Hvad hedder det? Okay. Ja. Ej, man tæller, ikke? Ah!
langvej fra. Du hang dig selv. Jamen, dine hænder kørte lige sådan der. Nej. Vi har Greve Gymnastik og Idrætsforeningens hjemmeside. Der går folk ind og tilmelder sig vores hold. Når de har det, så har vi vores egen Facebook-gruppe, hvor vi giver informationer og så videre. Og alle velkomne. Vi har bare en aldersgrænse, der hedder 10 år op efter på onsdagsholdet. Og torsdagsholdet, det er et avanceret hold, som vi sender folk videre på, når de er dygtige nok, og når de har den rette ånd. Hvor ligger de fedeste parkourbaner i Europa, for eksempel? Hvad er du om det? Ja, jeg ved, at vi har mange af dem her i Danmark. Hvis jeg skal være helt ærlig, vi har Gerlev parkourpark på Gerlev Idrætshøjskole er fantastisk bygget, også en af de første, hvis ikke den første. Og vi har selvfølgelig Plug and Play parken her. Så har vi et areal i Helsingør, som hedder Helsingør Multipark. Fantastisk sted, og der er mange muligheder. Railhaven i Danmark også super godt. Og så kender jeg egentlig ikke parker dedikeret, men jeg kender spots rundt omkring i både London og Frankrig, som også er fantastiske. Og der er et stort monument, en stor skulptur i Frankrig, som det næsten startede på, de allerførste videoer kom fra. Den er så blevet forbudt at springe på nu, fordi den er blevet for gammel og vælter sammen. Så der må man ikke springe på mere, men den er stadigvæk et monument for parkour. Og med sådan en kold vinterdag, kunne man i virkeligheden ikke i en weekend lavede vi hele enden i en halv, stille en intermistisk parkourbane op, altså hvis nogle dygtige folk gjorde det, så kunne folk komme der. Det kunne man helt sikkert. Vi træner selv i en halv hver onsdag og torsdag, og det giver rigtig, rigtig meget. Selvfølgelig er det ikke samme som at komme ud og opleve asfalten og den hårde beton på huden, men det giver rigtig, rigtig meget, og man får lov at træne i et trygt miljø. Og det ville være herligt, hvis der var nogen, der stillede en halv op en kold vinterdag, så man kunne det. Ja, nemlig sigtet nede på Carlsberg i de gamle haller dernede, ja. Hvor der var sådan en Copenhagen parkour, tror jeg det hed. Der var hundredvis af folk, der tjente dernede med parkour. Og det er der. Det er fordi, det er blevet så åbent og så stort. Det er fantastisk. Det er ikke gammelt op, det så. Nej, fordi det tager noget, at de svækker længere ud. Markus! Der er lidt mere! Sæt på! Det er sjovt! Nej, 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 nej! Det er man ikke, fordi jeg tager ham. Det smider man ikke. Jeg kender rigtig mange af trænerne fra Gerlev Parkour Klub. Ja, så blev jeg spurgt, om jeg ville med, og så tænkte jeg, ja, det var da fedt. Jeg står bare. Det var, der var lidt forskellige muligheder for træning i dag, men så det er længe siden, jeg har trænet med de her gutter, så tænkte jeg, det den tager jeg. Fordi der er også det, der hedder Sunday Jam inde i Game København ved Enghave Station. Inde i Street? Ja, inde i Street Maker derinde. Ja, okay. Jeg har så skiftet navn til Game København nu, men jeg er Street Maker. Ja, okay, fint. Tager du tit det ind og træner også? Det gør jeg helt sikkert. Der er, hvad hedder det, to træninger om ugen, som er åbne, som er fra alle og enhver. Torsdags jam og søndags jam. Og dem tager jeg til hver uge, hvis jeg kan komme til det. Hvad betyder parkour for dig? Det betyder ret meget, fordi det er ligesom blevet min hverdag. Jeg er i gang med diverse instruktøruddannelser inden for det, og jeg skal på Poul Petersen Idrætsinstitut her til september. Og også for at gå videre med at blive noget med instruktør og parkour og lærer og sådan noget. Så det er gået, for på et år er det blevet gået fra til, at jeg var helt ny i det, til at det fylder det meste, det kan komme til. Altså alt. Ikke alt, men altså. Det fylder rigtig meget, hvad? Du snakker uddannelse og sådan noget, ja? Pænt nok. Altså hvad er det ved parkour, som tiltaler? Altså? Kan du sætte ord på det? Jeg synes det er fedt. Altså jeg synes det er en super fed måde at lære andre mennesker at kende. Det er rigtig meget socialt. Altså man kan sige det er også rigtig en egocentreret sport, ved at så skal jeg også stå og kigge på det og hoppe helt vildt længe, og så gør jeg det på et eller andet tidspunkt. Men hele ånden om det og hele altså måden det startede på i Frankrig med den her gruppe, som har tænkt, vi skal finde en måde at træne på, og det var meget praktisk og sådan, og så det er ligesom bare spredt sig, så der er alle de her parkourmiljøer, og jeg har venner i Skotland og England og USA og Frankrig, og så Danmark, Sverige og Norge, som fordi vi har så mødes vi til sådan nogle gatherings, sådan nogle kæmpe parkour-uger, hvor jeg så træner alle sammen, så det bliver sådan en kæmpe fællesskab i hele. Kører det over de sociale medier? Det er et dumt spørgsmål, som det gør det lidt, ikke? Altså jo, det gør det, men det er ikke
Altså, vi har selvfølgelig, så har man, for eksempel, jeg er medlem af en gruppe på Facebook, som mig og nogle kammerater har startet. Eller nogle andre startede, jeg er kommet ind, og så, som bare, så skriver man ligesom, er nogen, der med at træne? Og så siger man ja, hvis man har lyst og har tid og sådan. Men ja, det har aldrig stoppet mig ikke at have nogle kammerater, der sagde ja til at komme ud og træne. Så gør jeg det bare selv alligevel. Det påvirker ikke. Det påvirker nok min træning positivt, hvis der kommer nogen med ud, fordi så får jeg input fra andre. Men at jeg vil aldrig så tænke, ej, så tager jeg ikke ud og træner, for der er ikke nogen, der gad med. Det vil ikke ske. Hvad kræver der egentlig at udstyre? Udstyr, det kræver, at du ikke er nøgen, tror jeg. Man siger sådan, der er blufærdighedslov, men det kræver ingenting. Det kræver mere sådan en gå på mod entusiasme. Man skal gøre det, og specielt hvis man ikke har sådan en dejlig park her, men at man skal ned på en plads eller et torv eller en græsplæne eller et eller andet, så skal man bruge nogle grænser med at skulle gøre det og ikke tænke over, jeg gjorde noget forkert, nu synes andre, at jeg er den største tumpe i verden. Ja. Det er helt sikkert noget, man arbejder med. Men altså, jeg sådan lidt, altså, hvad hedder det? Man skal bare have noget tøj, man gider, man kan bevæge sig i. Ja, man skal, det er det, det handler om. Man skal bare kunne bevæge sig. Hvis du nu sådan tager dig med ud i dit private liv, hvordan synes du så, du har det med ud til at besøge folk, der ikke er parkourinteresserede? Kan du mærke forskel på dig selv, efter du har begyndt at dyrke det, sådan, din personlighed? Og sådan? Det har nok også kommet sammen med det der med, altså, der sker rigtig meget personlig udvikling på højskole, og det var sådan, jeg kom ind til parkour, det var på højskole. Men der er sket sindssygt meget på det. Jeg har trænet parkour et år nu, siden marts sidste år. Og der er sket så meget for mig, jeg er blevet et meget roligere menneske, og altså positiv og alt sådan noget. Det har virkelig haft en god effekt på mig. Grounding effekt på dig. Ja, helt sikkert. Super. Rasmus, er der noget, vi ikke har talt om? Så er det nu. Jeg vil sige, at man skal ikke være bange for at prøve, og også hvis man har en kammerat eller både. Også nu snakker om de her åbne træninger. Man skal bare komme ud, og fordi alle vil gerne hjælpe dig, og man skal ikke være bange for at prøve det. Man behøver heller ikke gå lige så meget op i det, som jeg gør. Sådan. Jeg synes bare, at det er bare at gøre det, fordi det er en vild fed måde at møde mennesker på. Og det er også en god måde, at, hvad hedder det, hvis man går op i noget med form og sådan, så er det kanon godt. Så jeg synes, hvis der er nogen, der har siddet og tænkt over at prøve at komme ind til, men ikke rigtig har tur, ikke rigtig har ville, vidst, hvordan de skulle komme ind til for eksempel at lave parkour, så synes jeg bare, go for it. Det er for fedt. Virkelig gør det. Tak, Rasmus, og prøv med uddannelsen også. Jo, tak skal I have. Hej. Hold fast med benene. Jeg skal bare holde fast. Michael og Anders, I er begge to fra Greve Parkourklub, er det rigtigt? Det er. Ja, og I er ude at træne i dag her. Ja. Hvordan er det? Det er sgu dejligt. Det er dejligt, at der er kommet noget mere styr på parkourspotsen og sådan noget rundt omkring. At man kan, i stedet for at man skal rave rundt, gøre det på kalendere rundt omkring. Ja. At der bliver lavet noget specielt til parkour. Hvor længe har du, Michael, lavet parkour? Jeg har lavet det snart 5 år. Okay. Så her til sommer 5 år. Så må du være blevet rigtig dygtig efterhånden. Ja, det hjælper på det. Okay. Så. Hvor tit træner du? Ja, jeg træner 4 gange om ugen. Det føler meget i det. Ja, det gør det. Nu så meget som nu har tid, ikke? Med lektier og sådan noget. Ja, fedt.
så det gør det. Dig, Anders? Ja. Hvad var spørgsmålet? Hvor længe? Og jeg dykkede på kuldistancer som Michael. Okay. Vi starter også på samme tid over i Greve. Og træner rigtig tit sammen og sådan. Hvad er det for ud af det? Hvad er det, der sker? Der er rigtig mange udfordringer. Som er bare... Hvad det hedder? Det hjælper blandt andet på ens sammenhold. Især når man især også når man tager et hop sammen, og man støtter hinanden og sådan noget. Ikke? Kammeratskab. Ja, kammeratskab. Ja. Så også det her med, at det ikke er en konkurrence, med at man... Man hjælper hinanden. For eksempel, hvis Michael svarer ved noget, så går vi over, så går vi sammen og hjælpes ad. Og på den måde, så får jeg et rigtig godt sammenhold og sådan noget. Man kender hinandens grænser. Med at man... Man får brugt en masse grænser. Ja, præcis. Ja, også med, nogle gange så træner man for sig selv, og andre gange så træner man med andre, hvor der er lige en, der kan stå og holde eller stå og støtte, ikke? Så... Altså noget, man kan ranke ryggen lidt af, hvis man har haft en fed dag? Ja, altså når man sådan kommer hjem, og man bare har haft en dag, så bare kørt på skinner, så... Så er man i godt humør. Når der er en ting, som du står sådan og tænker på i rigtig lang tid, og så har du bare gjort det, og den bare sidder der, så føles det super fedt bagefter. Ja. Det er en rigtig dejlig følelse. Det er virkelig derfor, man gør det lidt, ikke? Ja, det er det. Ja, ja. Adrenalin og sådan noget. Ja, super. Hvis nu vi snakker tricks, hvad er det farligste, I gør? Sådan, altså... Jamen altså, det farligste, det er jo nok, når vi hopper fra de stænger der, fra stang til stang. Og... Det er ikke altid lige, man kan... Selv at regne ud, hvordan man lander og sådan noget der. Hvor murer og sådan noget, det er det, man hopper mest på, ikke? Og det kender man bedst. Hvad med alt det fysiske, når man slår sig og sådan noget? Så, hvordan klarer man det? Altså, i starten gør det lidt mere ondt, end man vender sig ligesom lidt til de små skrammer, der man får. For hård hud eller sådan noget? Ja, altså ens hænder, de er jo allerede godt udlagt, ikke? Så det tænker man ikke så meget over mere. Men, altså, det er klart, de store knæskader og sådan noget på kanter og... Det er jo for en finde på at gøre noget, der er dumt, altså forstår du det, mere sådan, at det er I ligesom, tager din anden op og sådan, det, så I går ikke ud og gør det, hvis I har drukket nogle øl eller sådan noget. Nej, det altså, forstår du, hvad jeg mener? Ligesom, er ligesom regel nummer et, altså det gør det. Der står et par kraner derovre, skal vi ikke lige? Det er jo bare... Jamen, det ved, man kan hurtigt på den tage. Så... Nå, men Michael og Anders, jeg vil sige tak, fordi I gad med det, ikke? Ja, det var så lidt. Super. Ja. Vi ses, dreng. Ja, hej. Bare sig noget til kameraet, det er jævnt. Selvom man tuner ind og sådan noget.